Reisesang af Hostrup Da vore toner løde fra lærkernes bryst Og vagte det døde til liv og til lyst Der sad som i fængsel vort higende mod Der svulmede af længsel vort vikingeblod Ej i kakkelovnskrogen os hude som før Der lukkede vi bogen, den blev os fortør tør Der sejlede vi hejste i knægende rå og lystig vi rejste ad bølgerne blå. Og nu vil vi haste med håbet ved ro, og nu vil vi kaste hver sorg over bord, og nu vil vi pile mod vinkende kyst, og så vil vi hvile ved blomsternes bryst. Og sangen skal bruse i skovenes fred, så bøgene suse forundret derved. Og bunden den skræmme skal op af hans ro og pigen skal glemme at malke sin ko. Som trækfugle flager vi vidt over strand, fra hjemmet det magre til glædernes land. Vær fredig, vor håben, hvad frygter vi for? Se, vejen er åben, og verden er vor.